Award, og velkommen til bloggen. Lige nu der er jeg på vej op i lejligheden, på vej over bussen lige nu, så jeg kan tage den op til lejligheden. Klokken den er 11 nu cirka. Jeg stod faktisk rimelig tidligt op. Jeg ved ikke, hvorfor jeg satte min alarm, så jeg satte den sådan klokken 7:30, ringe min alarm. Jeg ved ikke, hvorfor. Men nu er jeg ved at bade, nu er jeg på vej derover. Jeg skal pakke nogle kasser ud, og som jeg sagde i går, så mangler jeg stadig en del møbler, for jeg smed det meste af det ud, da jeg flyttede sidst. Så ja, der mangler nogle møbler, men jeg tænker bare, at jeg har så fucking mange kasser, som der bare er lort i, og meget af det skal bare ud. Så det vil jeg gerne prøve, som jeg kan få sorteret på. Og så skal vi have en Freja her senere. Det ser vi på. Lad os i hvert fald komme op i lejligheden. Jeg har faktisk ikke set den endnu. Kommer jeg i tanke, så så jeg her, da jeg sad og klippede den i går aftes vloggen, at jeg slet ikke viste selve lejligheden. Så den tænker jeg, I kan få lov til at se i dag, uden sådan rigtig noget andet end kasser derop. Så er vi lige gået ind her, og jeg skal lige ind og købe sådan nogle sorte sække. Bare lige så jeg har noget, som jeg er lortet ude i. Jeg prøver lige at se, jeg kunne nok godt få det i Føtex, tror jeg. Okay, de har alle former for sække her. Er I klar til sådan en tur? Man kommer ind ad hoveddøren her. Så er der en fin gang, som I kan se. Jeg kan lige prøve at stemme herovre, så I nogenlunde kan se. En fin gang. Gulvet er de helt nyslibet. Herinde der bliver mit soveværelse. Det er fint nok størrelse, så regner jeg med at slå. Jeg ved ikke, om jeg stiller computeren herinde, det regner jeg med, så den ikke skal stå inde i stuen. Så er soveværelset. Det er ikke det største rum, men det er fint. Det er faktisk det mindste rum her. Så er der stuen. Og der står en masse flytkasser nu. Det ser helt småt ud på grund af alle de flytkasser, der står her. Men ja, jeg tænker, mange af de møbler, jeg har her nu, de passer ikke rigtig sammen. Og sådan nogle ting, så jeg tror, jeg kommer til at købe nye det meste. En dejlig stor stue her, og så med sindssyg udsigt. Hvis nogen kommer forud, så kan jeg kan ikke rigtig se noget, hvis I kan se, hvor det er fandt derhen, så lad være med, jeg gider ikke til at skulle bøvle med folk, der kommer på min adresse og sådan noget. Det skal nok ske. Men ja, så er det gang her, så er der et toilet, det er det mest kogende. Det ligner sådan en offentlig toilet, mand, med det lys her. Det er så kogende. Vi skal lige bruge noget tid på at varme op, men jeg regner med at sætte noget andet lys herinde på en eller anden måde. Selvom man ikke rigtig kan det. Ja. Jeg skal finde ud af et eller andet henne, det er lidt for koger noget. Og det værste ved det, selvom det egentlig er meget fedt, det er, der er et badekar. Jeg ved ikke, hvad I kan se en skid lige her nu, men ja. Så toilettet, det er sådan, det er gammelt. Det hele er lidt gammelt og sådan noget, men jeg synes sgu, det har sin stil, og så er det rigtig billigt, så det er fint. Så er der køkkenet henne, det er rigtig, rigtig noget gammelt magtværk. Han der boede her før, han havde sit køleskab herover, så det fyldte rimelig meget, så jeg synes, det så meget småt ud. Man kan egentlig godt have et lille bord stående herover, men det er egentlig også meget hyggeligt. Så kan man lave nogle køkkenløje herinde. Det kunne godt ligne sådan et køkkenhygge, han havde. Så der er en lille gang her. Jeg vidste faktisk ikke, at man, altså sådan før jeg kom op i går, at du ville tage hende tøj herpå. Det er meget rart, så jeg håber, at det ikke er bøjlet med sådan et knageværk. Så er der kæmpe mega meget skabsplads her. Jeg er egentlig både glad for det, så ja, det er, altså man kunne godt selv sætte skab op, men der er meget skabplads her, vi kan forestille jer det. Og så er der så Frejas værelse her, der er også, det er faktisk, det er større end mit eget, men det kommer til at se sådan her. Det er også dejligt stort, det har normalt været, der har været en skillevæg her i midten af rummet. Så I kan forestille jer, der har været noget lige her, der har delt op to rum, så det er også derfor, det er sygt kogert. Der er to døre lige ved siden af hinanden, der fører ind til det samme. Altså, jeg fatter ikke, hvorfor man, altså, jeg regner med at lukke den her til. Og så bare, altså, så den bare altid lukket, så hænger nogle ting på der, eller sådan noget, så den ikke rigtig. Eller så kan Freja lege med det, hun sikkert synes, det er meget grinerende, at hun kan tons rundt her. Men ja, det skal jeg også lige få fikset. Desværre, hun skal have en ny seng, hun skal have den her trammeseng her. Men det er egentlig bare hele lejligheden her. Den er egentlig dejligt stor og billig, så det er altid dejligt. Men jeg vil se, om jeg kan få sorteret noget af alt det lort her. Og noget af det skal jo også ud, men jeg vil gerne have ryddet godt ud nu.
så jeg ikke har så meget lort. Jeg har sagt til mig selv, alt det jeg normalt bare vil smide ned i en kælder, ikke? Jeg har en kælder herovre, men det jeg normalt bare vil smide ned i en kælder, det skal ikke bare ud, for det er ting, man aldrig alligevel, jeg får det aldrig brugt alligevel, mand. Nå, men ja, jeg vil begynde, og så ses vi lige om lidt igen. Overvej lige, hvor nøjeren den er, den her. Det er sådan en, så tænker jeg, ej, den kan jeg da bruge til noget, som jeg spørger Kasper, den skal bare ud, mand. Det skal ud, det lort. Overvej lige en legende kasket, jeg har fundet her. Det er sat hernemme, men den skal gemmes, den skal gemmes. Okay, det kan godt være, det ser ud til at rode mere nu, men når alt det her det er kommet ned, så er det fint. Alle de her kasser er tomme nu, jeg har været alle kasser igennem, og nu skal I prøve at se, hvor meget der blev smidt ud. Fuck, jeg er meget lort. Der var mange ting, for eksempel så havde jeg en SodaStream, den smed også bare ud, fordi hvis jeg endelig vil have en sol, jeg brugte den jo aldrig, og hvis jeg endelig vil have den, eller jeg brugte den, men hvis jeg endelig vil, hvad hedder det, have sådan en igen, så koster det ikke så meget. Men prøv at se her. 1, 2, 3, 4, det der køber jeg nu i dag, 4, 5, 6, 6, sådan der, 6, 6, 1/4 sorte sække, skal bare ud. Og så de her tomme kasser her. Og det er altså alt det her. Så har jeg bare alle de der tre kasser, hvor der er køkkenting i. De står bare lige her. Men ellers så skal alt det andet bare ud. Så det skal bare ned igen. Ja, jeg vil hente Freja fra vuggestuen nu. Nu har jeg lige kommet alt det her igennem. Det er jo godt nok rart bare få sorteret i. Og som I kan se, så ligger der også sygt meget herovre. Det er også bare, at det er kabel og sådan noget. Jeg skal bare finde et godt sted, jeg kan opbevare dem. Hvis nogen af jer, der har... Jeg synes, det er svært, det er, at hvis jeg for eksempel har nogle kabler, som jeg ved, jeg på et eller andet tidspunkt nok kommer til at få brug for, hvad fanden skal jeg gøre med dem? Hvad gør I med jer sådan de ting, som I ved, I ikke vil have liggende fremme? Men, fordi jeg kan bare kaste dem ind i skabet her, men så ligger de bare derinde. Altså er der en god måde og sådan ligesom, jeg ved ikke, om man bare skulle gå i IKEA og så købe sådan en sæk eller sådan noget, eller ikke en sæk, en kasse, smide dem dernede i. Men jeg vil gerne lige, hvis der er nogen af jer, der havde råd, eller sådan nogen af jer, der har nogle fif eller et eller andet, så vil jeg gerne bede om dem. Fordi jeg synes, det er lidt bøvlet at bare lægge dem op i sådan en kasse her. Men ja, nu vil jeg hente Freja, så lad os få gjort det, og så tager vi bagefter. Fandt Freja, så tager vi hjem til min mor, og så er vi der i nat, fordi jeg, altså, det skal lige blive lidt mere beboeligt. Jeg regner med, i morgen, der tager jeg hop igen, når hun er i vuggestue, og så fikser jeg det hele her. Måske også, jeg rykker computeren op her i aften. Det er jeg lidt usikker på. Det skal jeg lige finde ud af. Men ja, det finder jeg ud af. Nu vil jeg få hentet Freja. Vi har lidt travlt nemlig. Ej, jeg har lige tabt kameraet. Jeg kan ikke zoome ind og ud med det nu. Fuck, man. Mit liv. Jeg er højt til syn. Jeg har også lige smadret mit objektiv. I kan se mig. Jeg håber, det kan fokusere. Så det ligner, at det godt kan autofokusere, men zoomen er sat sig fast. Fuck mit liv, mand. Jeg har 100% ikke kvitteringen liggende nogen steder, så jeg ved ikke, om man bare kan sende den ind til rep. Fucking lort, mand. Det er et objektiv til 5.000. Ej, mand. Hold kæft, mand. Jeg var lige inde og kigge på Fotocares, fordi jeg ved ikke, om her i Odense, der kan fikse noget der forretninger. Jeg tror godt, jeg kan komme i tanke om sådan to fotoforretninger, der findes i Odense. Men så var jeg inde og kigge på Fotocare der, eller jeg ringede faktisk til dem, og så sagde de, at for bare at sende det ind, så det koster 750 kroner i depositum. Så kommer de, så tjekker de det selvfølgelig, det, altså det er det, der koster for, at en ekspert skal kigge på det. Så hvad hedder det, vil de komme med et tilbud, og hvis jeg så siger, og det spurgte her, hvor meget koster det cirka at få fikset sådan noget zoom der, når det bare zoom, der er gået i stykker, der er ikke noget andet. Men det kunne han ikke komme med, selvfølgelig kunne han ikke komme med et bud der, selvom han sikkert godt ved det, mand. Men altså, så vil det koste 750 kroner, hvis jeg så siger nej til det, vi siger, som det kommer til at koste 70 milliarder, så siger jeg nej, det gider jeg ikke betale. Nå, jamen så tager vi bare, så beholder vi de der 750 kroner, og det er fucking mange penge, mand. Jeg ved godt, det er sikkert det koster, at objektiver de er fucking dyre, men det er et objektiv, jeg har fucking givet 5.000 for det, men jeg har ikke lyst til at give 750 kroner for bare en mand skal kigge på det. Jeg vil bare gerne betale, og så er der en, der fikser det. Jeg gider ikke, så betale 750 kroner så, og så finde ud af, og jamen, det koster 4.000 at få fikset, så kan jeg lige så godt bare købe et nyt, altså. Ja, jeg ved sgu ikke.
Jeg ved ikke engang, hvad det er. Det problem er, at jeg ikke engang har en idé om, hvad det cirka kommer til at koste jo. Hvis jeg vidste, okay, det kommer til at koste, det kan godt komme til at koste 2.000, så ville jeg overveje det, fordi at hvis jeg skulle købe det som helt nyt, så ville det jo alligevel koste 5.000 igen. Så, altså, ja. Det værste er, at jeg tror fucking ikke, jeg har nogen forsikring. Siden jeg flyttede, så har jeg ikke, betalt sådan noget forsikring, så jeg har sikkert ikke noget fucking forsikring. Og det skal jeg også have fucking lavet, men det er jo for sent nu. Åh, mand. Fuck, det magter jeg ikke. Men altså, objektivet fungerer. Det er bare pisse i tænden, man ikke kan zoome ind og ud. Heldigvis, eller heldigvis, så er det kun fra 10 til 18, så det er ikke så meget zoom. Det er bare sindssygt, at tænden jeg ikke kan. Så jeg kommer nok ikke til at zoome så meget mere på det her objektiv her, før det bliver fikset. Hvis nogen som bliver det, man. Okay, det er lige noget, der er lige gået lidt tid. Jeg har et helt andet objektiv på nu. Jeg har lavet en aftale, eller jeg har ikke lavet en aftale, men jeg har ringet til de der klik, der ligger her i Ruskercenteret. Med dem, der koster det kun 700, altså den 50 er billigere. Og så må jeg få det fikset, jeg kunne egentlig godt leve med det, men nu prøver jeg lige at gå derind og se, hvad fanden de siger til det. Men det her objektiv her, det er godt nok lille. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud, jeg håber det er okay, og I kan leve med det. Men nu skal jeg ind og få se, hvad fanden de kan gøre ved den. Så er det blevet sendt til rep. De gad ikke at have kassen med. Men nu må vi bare krydse fingre for, at det ikke bliver særlig dyrt. Nu har jeg i hvert fald betalt 700 kroner, for at de skal kigge på det og komme med deres bud. Men altså, jeg kan bare forestille mig, at jeg er så fucking uheldig, og så er det sådan, ja, det bliver 3.000 kroner eller sådan noget. Men nu må vi se, der går 14 dages tid, før at de har et svar, før de har fået det og kunne se på det og sådan noget. Så nu krydser vi bare fingre for, at det kommer til at gå hurtigt. Og være billigt, selvfølgelig, at det bliver billigt. For helvede, mand. Så har vi fået mad, og nu skal vi hjem. Klokken er været mange. Okay, jeg ved ikke, hvad der sker nu. Jeg er lige ved at være færdig med vloggen. Og så er jeg nået til de to sidste klip, og der er ikke noget lyd på. Så nu håber jeg lidt, der er lyd på nu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bare lige er gået galt i dag. Men ja, nu prøver jeg at huske, hvad det var, jeg sagde. Efter alt det her med objektivet, det skete og sådan noget, så havde jeg rigtig meget nedtur på, så jeg fik ikke vlogget så meget. Men vi tog IKEA, efter jeg havde afleveret objektivet, og så kiggede vi på nogle ting til Frejas værelse. Og så tog vi hjem bagefter. Nej, så tog vi ikke. Og så spiste vi også aftensmad i IKEA. Og så har vi egentlig bare taget hjem, og nu Freja sover, og jeg er lige blevet færdig med at redigere. Og nu vil jeg slutte vloggen, og jeg er endnu mere gal nu over, at lyden ikke virker på de to sidste klip. Og jeg håber fandme, det virker på den der, men det gør det jo nok, hvis I kan høre mig. Men tak fordi I så med, og det koster dyrt at dumme sig, men jeg krydser stadig fingre for, at det ikke bliver særlig dyrt. Jeg krydser fingre for, at de kan ordne det nemt, men jeg kan bare mærke, at det kan det ikke. Jeg kommer bare til at bide det sure æble, kan jeg mærke. Men ja, tak fordi I så med, og vi ses i morgen, ikke? Til en forhåbentlig lidt bedre dag, hvor vi ikke smadrer alt muligt. Forhåbentlig. Oh shit. Vi ses i morgen. Hej hej.